Nu bliver det spændende. Okay, så hvad er det, vi skal nu? Vi skal åbne en Pokémon-sæt. Ja, men hvad er det, vi skal åbne? Hvad det er, vi skal åbne? En hel boosterbox. Men det er det nye sæt, som først kommer den 30.5., ikke? Jo. Team Rocket-sættet, Ja, eller ja. Destined Rivals, som det hedder. Som vi har ventet meget på. Ja, og for lige at blive klar til det, så skal vi lige varme lidt op, vil jeg sige. Nå, med at åbne den her? Ja, det kræver lige lidt opvarmning, ikke? Jo. Fordi det her, det er jo indtil videre det, som vi har haft svært ved, ikke? Jo. At åbne. Jo. Prismatic Evolutions. Den har været svær for os at åbne, fordi at, det har været en død fornøjelse. Vi har ikke fået nogen kort overhovedet, vi gerne. Jo, vi fik et Eevee-kort på det. Og lige for at vise her, hvad det er, vi skal i gang med. Destined Rivals, Elite Trainer Box, og... Du flotter dig i dag. Yep. Og så tager vi også en Booster Box. Kommer altså til at være fart på her. Men først åbner vi lige den Umbreon. Nå, hvordan er det, det er? 3 til mig nu. Nå, der, det passer. Det passer. Lad os se, hvad der kan ske her. Okay. Execute, Dunsparce, Secutor, Slowpoke, Larvitar, Nix. Ikke noget godt. Et flot Leafeon Hollow. Ja. Ikke lige den Leafeon, vi gerne vil have, men en Execute igen. Dusclops, Reverse Hollow, Eevee, som faktisk er det samme kort, der er for Pokémon Day promoen. Ja. Som man faktisk får med gratis ved enhver Pokémon-ordre, man laver hos os lige nu. Jeg har en tilbage, du er... Umbreon, okay. Ikke den Umbreon, som vi bad om. Nej. Houndoom, det er faktisk vores favorit-Pokémon. Ja. Sidste pakke. Jeg tror sgu heller ikke, der er noget her, Hans. Vi er blevet taget ved næsen. Nej, okay. Okay. Kan vi skrue tiden tilbage, eller hvad? Ja. Jeg tror, jeg skriver til vores leverandør, at de her, de var altså resealed. Okay, jamen, hvad siger du? Hvad vil du helst først? Tag den der først. Boosterboxen først? Okay, så gør vi det. Spændende. Har vi 36 forsøg på, hvad er det, du helst vil have? Det ved du da godt. Du vil have Mewtwo, ikke? Ja. Men der er super mange fede kort i den her serie. Godt forstå, hvorfor det er, at den har holdt den pris, den har. Du starter med en Team Rocket. Jeg tror sgu, jeg starter med den her. Jeg starter med en Ho-Oh. Starter med den her. Okay. Starter jeg med den her. Så det er jo fordi, jeg åbner en Ho-Oh her nu, ikke? Prøv at se den her Team Rocket Houndour her. Den er fed. Mega fed. Så de har jo faktisk lavet de her trainer-illustrationer nede i hjørnerne. Ej, hvor er de fede. Og Team Rocket Tyranitar. Ja, super fed. Så det går lidt hurtigt, når det er, vi er to, der åbner på en gang, ikke? Tænk, hvis man bare ikke åbner noget overhovedet hele tiden. Nej, hold op. Den er fed. Misty Gyarados. Faktisk, at de her pull rates i det her sæt ikke er så gode, så tror jeg, vi har da heller ikke fået noget skid indtil videre. At det her er Team Rocket. Der er noget... Ja. Det er en Illustration Rare. Electrike. Den er meget fed. Ja, den er faktisk meget fed. Ja. Begynder at blive sådan måske lidt smånervøs, vil jeg sige. Ja, det er jeg også. Der skal være nogle gode pakker tilbage. Illustration Rare Rapidash. Den er fed. Ja, den er mega fed. Den er rigtig flot. Sidste pakke, vi er tilbage nu. Ej, det er også fedt. Ej. Okay. Altså, der var nogle Illustration Rares, ikke? Men ikke nogen SARs. Okay, så vi har også nogle forsøg her, jo. Ja. Så en Elite Trainer Box. Og i Elite Trainer Boxen her, der er 9 pakker, og der er et Wurmbuffet promokort. Det var fedt. Ja. 9 styk. 5 til mig, 4 til dig. Ej. Det plejer fordelingen ikke at være. 5 der. Her er promokortet. Virkelig fedt. Ej, det er bare fedt. Det er bare fedt. Nå, Hans, er du klar? Den tredje gang, vi puller dem der. Nå ja, og sleevesene. De er flotte, de her sleeves. Giovanni og Mewtwo. Lapras. Illustration Rare. Det var også et af dem, vi gerne ville have. Hvor vise den up close der. Min første. Roselia, Flaffy, Drowsy, Pineco, Skarmory, Zapdos igen. Misty's Magikarp, Mankey, Mareep,
Ej, det var det. For mit vedkommende. Hold da fast. Hold da kæft, Hans Christian Tolander. Sidste pakke. Så kom vi godt nok hurtigt igennem dem. Rattata, Larvitar, Beldum, Pinsir, Hypno, Cyndaquil, Tyranitar. Og den flot Tyranitar, men ikke ligefrem bare en hollow jo efter, vel? Det lugter lidt af, at der er noget mere, der skal åbnes for. Ja, det tænker jeg også. Det kan vi jo ikke lade os spise af med det her. Nej, du kan godt hive en boks med op. Ja.